Der er de derovre over os. Se, se. Der er nogen over her. Jeg fik ham! LOL! Dude! What? Det var landligt det der! Det ved jeg ikke, for jeg havde dem her. Skal jeg jeg flækker ham. Nej, det gør jeg ikke. Jeg flækker ham! What the fuck? Ham kunne jeg ikke. Ham har jeg har ham to gange, seriøst. Holy shit, jeg fik tre med den her lorte revolver.